Eller bare en lille bug. Ej, YouTube i dag bug er totalt bare. Se, det kan godt være, at jeg har set det her bug før, men det er altså ret sjældent. Det er første gang, jeg har prøvet det. Det er det ikke. Du skal bare dø, mens banen den starter om. Og nu blev jeg så zombie. Så nu er jeg en zombie. Au. Nej, what the fuck, man? What the fuck er det, man? What the fuck er det? Jeg skal gå rundt og dræbe med mit sværd, imens jeg ligger ned og er død og sådan noget. Mærkeligt noget. Jeg er død nu. Altså, jeg er død, imens jeg går rundt og dræber. Hvor er det, men... Jeg skal lige finde der, hvor man spawner, så får du noget XP af mig. Jeg er i der, hvor man spawner. Okay, så gå baglæns. Jeg kan godt se dig. Gå baglæns. Gå baglæns. Baglæns. Gå baglæns. Milo, gå baglæns. Det gør jeg. Mig, der står du bare helt stille. Nå, det er fordi, jeg er død. Okay. Sådan. Fik du noget XP? Nej, nå, det er fordi, jeg bugger. Eller later. Og det var faktisk det for i dag, YouTube. Vi vil bare vise jer en mega bug. Og det der var så også en bug. Lag. Altså, at jeg ødelægger, uden det kommer tilbage. Det kender I selvfølgelig godt. Okay, Milo. Ja, det var det for i dag, YouTube. Ja, hej. Hej.